Du lytter til P1. Så er meldingen 44 skifter. Velkommen. Der er vist en forespørgsel. Kom. Hvorfor nej? (42 17). Jamen, det er så også i orden. Så er der lige om lidt. Jeg tror, det er lige her nu. Og 91. Er du kørt ud for at kigge efter dem? Kom. 42, vi er i Anløsparken. Vi har ikke lige kontakt i øjeblikket, men der er en hovedmasse julespor herude. En af dem skift. Sådan. Jakob er på vej ud til Dennis. Dennis er en af biltyvene i Tilst-sagen. Og han har indvillet i at fortælle os om, hvordan han oplevede den decembernat i 2001. Hej. Dennis har aldrig fortalt sin historie offentligt før. Hej, pæn goddag. Jakob. Goddag. Tak fordi du havde tid, Dennis. Jeg har en dårlig nyhed til dig. Nå, hvad så? Vi har kun lige et par timer. Jamen, det er så fint. Jakob møder ham på gruspladsen. Dennis vil gerne være anonym, så vi nævner ikke hans efternavn. I dag er han 39 år gammel. Men dengang, den decembernat i Tilst for 17 år siden, der er han 22 år. Han sidder iført hvid overtræksdragt og elefanthue på passagersædet i en firehjulstrækker ved siden af Lars. Lars, der bliver ramt i hovedet af skud affyret af politiet. Vi holder ude for outlet, der er en mand, der er skudt i hovedet. Så vi skal bruge lægeambulance, vi skal bruge det hele. 42-17 skifter. Mit navn er Cecilie Nielsen, og du lytter til det andet afsnit af Skud i sneen. En podcastserie af journalist Jakob Rasmussen og mig. Det handler om 45-90 sekunder en snevejrsnat i 2001 i Tilst uden for Aarhus. 45-90 sekunder, hvor den vagthavende betjent igen og igen forsøger at komme igennem til vogn 91 for at finde ud af, hvad der foregår. Det handler om 2 skud, der dræber 2 biltyve, men også om, hvad biltyvene lavede i Tilst den nat. Statsadvokaten har for længst vurderet, at betjentene handlede i nødværge og derfor ikke skal retsforfølges. Men der er stadig huller i hændelsesforløbet. Huller, der gør, at de efterladte, selv efter 17 år, ikke kan slutte fred med det, der skete. I det her afsnit vil vi kigge på 2 af skuddene mod den grønne bil. Det skud, der dræber Lars, og et